Hej med jer, og velkommen til den her anmeldelse af Logitech's G810 Orion Spectrum mekaniske keyboard. Meget langt navn, men faktisk et rigtig simpelt produkt. Jeg har brugt keyboardet nu et par uger, og endelig klar til at fortælle, hvad jeg synes om det. Og kort og godt, så har det været en rigtig, rigtig positiv oplevelse. Jeg har lyst til at sige, at der ikke er så meget at sige om det. Det er der faktisk ikke, men det er der en god grund til, fordi det er bare et solidt produkt, som jeg er blevet rigtig hurtigt, rigtig glad for. Og nu vil jeg egentlig fortælle jer, hvorfor. Når det kommer til udseende, som jeg ved, mange går op i med keyboards, så er det et mere simpelt gamer keyboard, det her mekaniske Logitech keyboard. Jeg er personligt ret glad for, at de valgte at gå en meget mere simpel vej. På samme tid med, at man faktisk godt kan få et mere fancy look, hvis man vil. Keyboardet er helt simpelt, firkantet, uden en hel masse smarte sådan racerbilsagtige elementer på, som jeg synes mange gamer keyboards har nu om dagen. På samme tid med, at det har indbygget RGB-lys, som er virkelig godt. Det vil sige, at man kan lave alle mulige effekter på det. Bølger er muligt. Min personlige favorit er sådan vertikale bølger, som faktisk ser ret cool ud. Men, og det er et ret positivt men, det er utrolig nemt at slå fra. Så det vil sige, jeg synes, det er meget sjovt at vise frem, hvis man viser keyboardet frem, men generelt har jeg ikke lyst til, at keyboardet står og flimrer alt muligt. Så man kan bare lynhurtigt trykke på en knap, og så er det hele slået fra. Med det sagt, så har lyset også nogle rigtig, rigtig brugbare funktioner til at få for eksempel specifikke taster til at lyse op, og keyboardet kan også tilpasse sig forskellige profiler, når det opdager, at man sidder og spiller specielt spil, hvilket er super, super nemt. Så alt i alt, så rent udseendemæssigt, så fungerer det rigtig godt for mig, fordi jeg gider ikke at have sådan et super fancy keyboard stående og lyse og tage min opmærksomhed, så er jeg virkelig glad for det her simple, simple look. Det er også et rimelig kompakt keyboard i virkeligheden, men det er perfekt størrelse, så det er jeg virkelig glad for. Som et minus, som både er sådan rent formmæssigt og udseendemæssigt, måske kan man sige, så er der ikke nogen støtte til ens arme. Jeg har været vant til at have et SteelSeries keyboard, der havde ret lang støtte, men faktisk så vendede mig hurtigt til det her med at ikke have den her støtte på. Og en stor del af grunden til det er, at tasterne er utrolig behagelige at skrive på, hvilket jo ligesom bringer mig videre til noget af det vigtigste, nemlig at det er godt at skrive på det her tastatur, er det godt til spil, og det er det. Kort og godt, det er virkelig godt. Når det kommer til mekanisk tastatur, så er det her et mere stille tastatur, men det betyder ikke, at i forhold til funktionen, at det er dårligere. Jeg tror aldrig, jeg har haft et keyboard, der var så nemt at skrive på, fordi der skal så lidt til at røre tasterne. Altså man skal virkelig bare lige tappe meget lidt på dem, før at inputtet bliver, ja, før at computeren lægger mærke til, at man har tastet. Så det vil sige, så snart man har vendt sig til det, så flyver ens fingre simpelthen over keyboardet. Og selvom det er relativt højt, så er det et eller andet, der gør ved tasterne, fordi de er så behagelige at skrive på, så lægger jeg heller ikke mærke til, at jeg har brug for at støtte min arm. Det er lidt svært at forklare. Jeg har faktisk prøvet at sådan vende i mit hoved, hvorfor at det egentlig fungerer så nemt for mig, selvom jeg er vant til det at støtte. Men det er ikke et problem. Det er mere det, jeg prøver at komme frem til. Jeg har i hvert fald ikke haft problemer med det siden da. Og det her er nok det tastatur, som jeg har vendt mig hurtigst til, efter at have skiftet tastatur, hvilket overrasker mig lidt, fordi når man tager det ud af kassen, så er det meget tungt. Det har sådan lidt metalfølelse, selvom tasterne er plastik. God plastik, men det kommer lige ind på om lidt. Men det har en ret solid feel, og alligevel så, ja, jeg ved det ikke, jeg vendte mig bare meget hurtigt til det. Tasterne føles rigtig, rigtig godt, altså alle de grundlæggende taster. Og der er også et rigtig, rigtig fint volumenhjul oppe i hjørner sammen med nogle medietaster. De medietaster er ikke vildt gode. For eksempel den tast, man trykker på for at slukke lyset på keyboardet, synes jeg ikke var fantastisk godt. Altså det har sådan lidt en plastik-klik-lyd i modsætning til resten af keyboardet, som bare føles super lækkert. Det her lille hjul, som man bruger til volumen, håber jeg bliver indført på alle andre keyboards. Normalt så har jeg haft sådan en volumen, hvor det er en tast op og ned på et keyboard, hvilket er praktisk i sig selv, men det at have sådan et lille hjul er bare så meget mere praktisk. Jeg kan virkelig godt lide det, og jeg håber, at der er mange, der følger trop, fordi det fylder ikke noget på keyboardet, og det må godt være mindre, det er sådan lige meget. Men det at have et volumenhjul fungerer vildt godt. Softwaremæssigt, så er det faktisk samme software, som Logitech bruger til resten af sit gamingudstyr, og det fungerer problemfrit. Man kan indstille det her keyboard på en væld af forskellige måder og taster. Det er nemt at trække forskellige farver ud. Man kan lave dannebrog på det. For eksempel sådan, det tog mig 2 sekunder. Så der er fin mulighed for at indstille det på alle mulige måder.
Et minus er, at der er måske ikke så mange genvejstaster. Der er faktisk ikke rigtig som sådan nogle genvejstaster på keyboardet. Altså der er ikke de her G-keys, eller hvad de plejer at hedde. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det hedder, altså det er muligvis en fejl. Men der er ikke nogen af sådan nogle ekstra taster på tastaturet, men heldigvis så ind i softwaren, så er det meget nemt at programmere de her nye taster. Så det er faktisk ikke noget, der generede mig, og jeg var ret sikker på, at det var noget, der ville komme til at genere mig. Fordi jeg har vendet mig til, når jeg sidder og redigerer alt muligt, at have en hel masse forskellige genvejstaster. Men der har jeg så bare lavet sådan for eksempel en del af F-tasterne om til det, når jeg er inde i Premiere og sådan nogle ting. Så det er ikke et problem. Og softwaremæssigt, hvis I kender andet af Logitech's gaming tilbehør, så ved jeg, at det fungerer problemfrit. Og det er virkelig rart, og man kan også se heatmaps over ens fingre, og ja, jeg har intet at brokke mig over der, og det er rigtig fint, at de faktisk holder fast i det, også bare så det er et program, hvor man styrer alle sine enheder. Det her keyboard ved udgivelse koster omkring 1600 kroner, altså lige der omkring 1600. Og så følger The Division med til PC. Det element, at The Division følger med, er ikke med i min bedømmelse af det her keyboard, fordi det er jo meget subjektive ting, om man har lyst til at købe Division og sådan noget. Så jeg synes bare, at man skal se på det keyboard som et keyboard til omkring 1600, hvor man så får det her med som bonus. Så hvis man har tænkt sig at købe The Division og også kan lige synes, at det her keyboard ser interessant ud, så er det en klar bonus, og så kan man også lige hugge et par 100 kroner af, kan man sige, af værdien af det, eller modsætningen. Så er der mere værdi for pengene. Og det er sådan en fin lille ting, at de bare har valgt at inkludere The Division, selvom det måske ikke er, som I mener, det mest oplagte spil. Men det er stadig fedt, at man får det med. Så alt i alt har jeg faktisk været super, super glad for det her keyboard, og jeg kan klart anbefale det. Det har måske ikke alle de her ekstra elementer, som mange er begyndt at vende sig til at have ved gamer keyboards. Men for dem, der vil have et keyboard, der faktisk ser simpelt ud, som ligner et normalt keyboard, så at sige, men som fungerer virkelig, virkelig godt til både spil og klipning, som jeg sidder med meget, så kan jeg klart anbefale, det er et virkelig godt keyboard, og jeg kommer til at holde fast i det i rigtig, rigtig lang tid. Hvis man skriver meget, er det også til at anbefale, også fordi det larmer ikke for meget. Jeg har siddet i rum med nogen, der sidder og laver noget andet på samme tid med, at jeg sidder ved keyboardet, og det er ikke et problem. Det larmer ikke så meget som mange andre mekaniske keyboards, hvilket kan være et klart minus ved sådan nogle mekaniske keyboards. Og ja, tasterne fungerer perfekt. Jeg har ikke så meget at sige til det, det jeg mente med, at det egentlig er et ret simpelt produkt, det her. Det er simpelt design, det har noget lys, ja, men i sidste ende så er det simpelt keyboard, der fungerer virkelig godt og som er godt at skrive på. Selvfølgelig, hvis man har problem med armstøtte, så skal man overveje, om man skal købe det ved siden af. Men ellers så er der ikke rigtig nogen faldgrupper ved det her keyboard. Prisen er lidt høj, men egentlig ikke for det produkt, man får i sidste ende efter min mening. Og hvis man vil have Division på PC, så er det selvfølgelig endnu mere en no-brainer at købe det her keyboard, hvis man vil have et nyt keyboard. Så tak for, at I gad at god afslutning. Tak fordi I gad at kigge med. Skriv ned i kommentarerne, hvis I har prøvet keyboardet, eller hvis I har en holdning til, hvad der er vigtigt ved et keyboard. Eventuelt foreslå et keyboard, som I har været rigtig, rigtig glade for. Fordi i sidste ende, så er det meget smag og behag. Jeg kender aldrig andre, som har brug for de her genvejstaster, altså som ligger ud siden, og en hel masse ting, som er måske lidt nemmere at programmere. Men lige for det her keyboard, der har det altså bare ramt et sweet spot for mig. Så skriv ned i kommentarerne, hvad I synes, selvfølgelig hvis I selv har prøvet det, alle de her ting. Like videoen, hvis I vil støtte os, som altid. Og så også bare holde øje med kanalen, der er selvfølgelig flere ting på vej. Tak for at kigge med, vi ses næste gang. Hej. Abonner på vores kanal, og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.